til mig. Har du set avisen? Alt skal spares væk, og krisen krasser nu. Hvor går Danmark hen, hvis strømmen går i tu? Vi to har det godt, skal ingenting have med. Og det sidste tøj, det er uden lommer. Ved du hvad jeg tror, jeg har en vild idé. Det er op til os, og noget må der ske. Nu skal vi leve hver dag som den sidste. Kærlighed er lidt som at gå på.